Køb den! Køb den! Køb den! Okay, hurtigere! Og undskyld alle sammen, det er bare de her børn. Jeg er den mest utålmodige lige nu. Bastian er ude og hente noget, som jeg har købt på nettet. Det mest sikre sted at købe ting. Facebook Marketplace. Ui, jeg kørte ind i nogen, og mor. Og jeg må hellere sige, velkommen til episode 2 af Butiksidioter. Af en eller anden grund. Så køb den! De her, ikke også? De går bare rundt den. Du vil ikke have den! Så køb den dog! Sig køb den! Køb den! Okay, jeg gider ikke mere. Jeg køber nogle elløb. Why? Jeg har lige været hen! Fordi jeg ikke gider. Klaver! Et klaver. 2 klaverer. Men så har vi brug for sådan en der platform ting. Vi skal ikke keyboard. Vi skal sælge keyboards. Og vi kan se, vi har arbejdet lidt ikke på kamera, fordi jeg simpelthen var mega utålmodig, og jeg kunne, og fordi at du ved, når du har en drøm, at du ved hvad, bare få mig til at holde mund. Okay, vi skal købe klaverer. Ja. 2 klaverer. Vi kan også købe en guitar og en banjo. Den. Vi kan også købe tun, eller vi skal også elløbehjul. Måske burde du blive dernede, Bastian, for jeg tænkte, jeg køber nogle elløbehjul nu, så jeg regner med, at det gerne vil være der. Kan jeg købe 4 meter? Jeg vil købe 3 elløbehjul. Sådan der. Så imens mig og Bastian driller hinanden, fordi han ender med at være nødt til at køre 2 gange. Der er kun 2 pakker, og så kan du ikke have det. Ja, men. Jeg er mindre end ham der random dyr. Eller dyr, hvad er forskellen? Du holder i vejen, for at jeg kan hoppe på vejen. Bunk, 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 bunk. Lad være med at... Bunk, bunk. Hvorfor hopper den her bil? Bunk, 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 bunk. Bunk. Jeg tror måske, vi skal have skiftet dæk på den her bil. Dækken er helt runde. Fordi jeg har driftet så meget. Me too, Tegra. Me too. Væk fra mig, farmand. Jeg var i skole i dag. Eller egentlig vil jeg ikke. Lad mig nu bare. Yeah. Jeg er Mr. Drift. Hvad sker der? Fordi dit skin er så stort, så får det bil til at gå i stykker. Nej. Vi kørte ned ad et bjerg. Uanset hvad, så kører vi ind i et træ. Den eneste måde, jeg har set, vi har kørt galt endnu, det er at køre ind i et træ. Er det bare en ting, der sker for os? Vi kører bare ind i træer. Og væk. Det var lidt for langt. I hate to do this! Kasserne er ikke ind i bilen. Nu er det. Nej, jeg satte lige dræb. Jeg fylder lige på hylderne, imens jeg ikke er der. Jeg kan sætte 2 af dem her på. Der er keyboard til sammen. Og nu er der også lamineringsmaskiner. Elløbehjul har vi 2 af. Bilen er dårlig. Og hvad så? Kan vi opgradere den til den mest opgraderede tingest? Nej. Yeah. Dannekort har ikke lyst til det. Du glemte mig! Nu tager jeg bilen. Nej, det kan du ikke. Nu vil jeg... Oh, yeah. Okay.
en anden spiller bruger det. Ah! Hallo! Bam! Prøv bare lige at hoppe ud af bilen. Jeg er lige her! Hop ud af bilen. Hop nu bare ud af bilen. Jeg er lige her! Hop ud af bilen. YMCA! Hop ud af den bil. Tryk på E! Hop nu ud af bilen. Please, jeg giver dig en... Min bil! Ja! Jeg kører. Hop ud! Stis! Fint, jeg kommer. Men jeg vil køre. Hop ud! Så jeg kan se, om jeg kan køre. Jeg skal bare lige tage tilløb. Bil! Yeah, kør. Du er langsom! Hurtigere! Hallo, vi kører en bakke! Hurtigere! Han er tålmodighed! Jeg er ikke tålmodig. Bagefter det her, så passer du lige på. Er det ikke okay, at jeg spiller lidt VR-headset imens du... Nej, intet VR. Intet VR endnu. Nå ja, der er en video. Ja, du kan ikke engang finde ud af at bakke ordentligt. Hvor er vores kasser? Der var en kasse. Hvad var der? Jeg tror lige, du er nødt til at gå ned og hente dem. Alle vores lemmelmaskiner er blevet solgt igen. Jeg kan ikke køre bilen. Så spawner jeg den bare selv. Se, der er en bil her. Okay, skal vi gå ned og se, om du har en anden bil er, som er bedre end den her? Ja. Kør nu bare hurtigere! Hurtigere! Jeg tror, det her det er nogen. Hvad sker der for, at der er nogen, der har placeret en parkeringsplads bag ved bygningen? Ja, hvad sker der lige for det? Jeg kommer først! Ja! Yes! Jeg kom først. 5.000 for en lortebil. 7.000. Vi skal have 7.000. Nej, vi skal have 8.000 og... Nej, 8.000. vi skal have 10.000. Okay, 10.000. Nej, 7.000. Ja, 7.000. 500. For hekset. Nu må Bastian ikke sige noget, indtil jeg siger hans. Nå, det er jeg ligeglad med. Vi skal have 7.500. Selvom den har lidt mindre, så er den hurtigere. Mindre plads? Den har sgu da mere plads. Nej, den her har mere plads. Jeg ses. Du kan få lov til at løbe. No. Ja, du kan ikke spawne en bil. Det gør du bare ikke. Og Så må jeg hellere sige, ses venner, og Bastian faldt i søvn. Good night, Bastian. hop ud af den bil. Så ses.